Velkommen til Tips og Tricks webinar for landskabsarkitekter. Det her er jo en del af hvad der var meningen at skulle være et månedligt Tips og Tricks webinar, som også holder sig nogenlunde til det med et par udfald hister her. Ideen er, at vi snakker om mulighederne i ArchiCAD med et specifikt emne hver gang. Og i dag er emnet BIM for landskabsarkitekter, både med ArchiCAD og med Land 4. Så det har vi en hel masse små tips og tricks til i dag, på den ene eller anden måde. Til at starte med, så vil jeg lige dele mit skærm og vise frem, at vi har vores hjemmeside. Fordi der er sket en lille smule siden sidst. Det vigtigste er jo på forsiden, at man ved at scrolle en lille smule ned, kan tilmelde sig vores nyhedsbrev. Og det er jo der, vi inviterer til webinar som det her. Vi går og pynser lidt på, om der skal være en landskabs-erfa-gruppe til efteråret. Der kunne være tips, der kunne være en god artikel, et eller andet. Så får man et nyhedsbrev fra os, og det gør man hver den første tirsdag i måneden, så man har noget at gå og glæde sig til, hvor vi skriver om lidt af hvert. Så en gang i måneden får man besked. Ellers heroppe i menuerne, der skriver vi om alt muligt. Måske det mest interessant for dem, der allerede er ArchiCAD-brugere og kigger under den fane, der hedder Viden, og vi har vores kursuskalender, der klikker jeg lige ind, fordi hvis man er helt op på beatet, eller gerne vil komme det, så har vi vores ArchiCAD 25 launch party, og det er den 7. juli, starter klokken 1. Der er blandt andet besøg af Søren Ross fra Land Software, til at fortælle lidt om Land 4. Vi fortæller om den helt nye ArchiCAD 25, der bliver frigivet samme dag, og om noget af det indhold, vi laver til den. Der kommer også nogle fra Dalux og fra Velux og fra Lindab til at fortælle om, hvorfor de vælger at integrere til ArchiCAD. Det eneste, der er vigtigt, Thomas, vil du ikke mute nogle af vores deltagere? Hvis man gerne vil med til launchpartiet, så er det gratis. Det er bare mega vigtigt, at man lige skriver sig op, så ned i bunden her, og skriver op, så vi er sikre på, at vi har købt mad og drikkevarer især til alle. Man skal ikke skrive noget om, hvor meget man drikker. Det tager vi at gætte os frem til. Herinde på vidensdelen, der er der også en, der hedder Cases. Og den vil jeg også lige klikke på i dag, fordi vores nyeste case, når BIM skaber oplevelser i landskabet, det er en artikel, et interview med Gitte fra By og Land, som fortæller om, hvordan deres første år med ArchiCAD har været. Og der er rigtig mange interessante ting, synes jeg i hvert fald, at dykke ned i. Måske mest interessant er, at det har været super godt. De har sparet rigtig meget tid. De kan bruge tid på andre ting på projekterne nu, i stedet for at bakse med og flytte ting mellem AutoCAD og Illustrator og 3D-programmer. Der er kun gået et år, og de har faktisk implementeret BIM mere eller mindre til alle medarbejdere. Og hvis man virkelig vil i gang, så kan man altså komme det meget, meget hurtigt og rigtig hurtigt få de her fordele ud af det. En anden ting i den historie er, at det tog 4 år fra, at jeg snakkede med Gitte første gang, og de var helt overbeviste om, at det her det kunne være en god ting for By og Land som tegnestue, til at de ligesom havde det rigtige projekt og det rigtige tidspunkt og havde besluttet sig og var trygge ved at komme i gang med et pilotprojekt og et kursus på tegnestuen. Så nogle gange så kunne man måske i baggrundslæbens ulideligt klare lys måske godt have tænkt sig, at man ikke var så lang tid om at træffe den beslutning og var kommet i gang med tidligere. Men det er selvfølgelig et stort ting at skulle vælge at skifte softwareplatform, når man aldrig sådan helt ved, hvad det er, man lander i. Den sidste ting, jeg viser på vores hjemmeside, det er under support-tabben og ned under download, fordi det her, man kan downloade ArchiCAD. Det er her, man kan downloade det, vi kalder vores demohus, men der er altså også landskab omkring, skulle jeg hilse at sige. Så det er altså en ArchiCAD-projektfil, man kan downloade. Men derudover så ligger vores lokalisering til ArchiCAD her. ArchiCAD 24 for bygning, ArchiCAD 24 for landskab. Det er den, vi viser i dag. Og der ligger også lokalisering til ArchiCAD 23. Så hvis man gerne vil ind og have en landskabstemplate, så er det altså der, man downloader den. Ellers er mit job nu at fortælle en lille smule om interfacet i ArchiCAD. Og jeg er bare hoppet ind
Og lige inden vi gik i gang, der tegnede jeg et terrænprofil med nogle træer og et dækelement. Så hvis man klikker her, så kommer man ud og ser 3D-modellen. Så det er stille og roligt. Thomas, går den ordentligt igennem, eller skal jeg også skifte til den her hurtige visning? Lige nu går det fint igennem. Lige nu går det fint igennem. Så er det fint, så holder jeg den her. Det jeg gjorde, det var at klikke op i den lille tab, der sidder op, og det er ligesom, man måske kender det fra sin internetbrowser, at man kan hoppe mellem forskellige tabs. Der kan man altså også hoppe fra for eksempel sin plantegning, eller sit 3D-billede, bare ved at klikke frem og tilbage. Og når man snakker om interface i ArchiCAD, så er det måske det mest vigtige, at vi har 2D-tegninger, og vi har 3D-modellen, og de er flydende forbundet. Så hvis jeg for eksempel skulle vælge at lave noget op på mit slab, det kunne være, at jeg gerne ville gøre den en lille smule bredere. Og det kunne være, at jeg også gerne ville gøre den en lille smule højere. Så vil det med det samme slå igennem på mine 2D-tegninger. Hvis jeg skulle vælge at lave et snit, så har jeg mulighed for det. Og i det sekund, jeg har snittet, så har jeg altså mulighed for at vælge det og se det. Den skal lige generere. Bum. Der ligger mit snit. Og så har jeg altså fået en tab mere, så jeg nu har 3 tabs at hoppe mellem heroppe. Noget, der ellers også er interessant om ArchiCAD, det er at det her med, at der er de rigtige linjetyper. Det vælger jeg altså selv, om man gerne vil se. Så grafikken bliver vist, som den er på print. Og man har mulighed for at slå til og fra, om man gerne vil se de rigtige linjetyper. Så skal jeg se, jeg plejer at gøre det her. Så man har altså også mulighed for at slå den til, så det bare bliver en helt tynd streg, som er lidt nemmere at snappe til. Så alt efter, om man vil se true line weight, eller man gerne vil se de tynde streger, så slår man det bare til og fra. Og det er jo fordi, grafikken er rigtig vigtig. Og noget af det, vi har i ArchiCAD, det er pensets, ligesom man kender det fra AutoCAD af. Så jeg klikker hernede, så kan jeg se, at jeg kan skifte mellem forskellige pensets. Og hver penset består af de her 256 felter, hvor for hvert felt kan jeg vælge en farve og en stregtykkelse og en beskrivelse til den. Så det er altså lidt noget, man kender hjemmefra, hvis man kommer fra AutoCAD af. En anden ting, man kender hjemmefra fra AutoCAD, det er lagstrukturen. Så hvis jeg vælger at hoppe ind i min lag, så kan jeg se, at her har vi vores landskabslag. Og vi har jo prøvet at lave landskabslag, eller i hvert fald tage dem, der virkede mest relevante. Og den standard, der er for lagstruktur i Danmark for landskabsarkitekter, det er alle de her L-lag, som alle kender. De giver jo kun delvis mening, når man tegner i 3D og når man tegner i et program som ArchiCAD. For eksempel så at have et lag til, et overflag til omkransningen af en hatch. Det giver bare ikke nogen mening, fordi den arbejder ArchiCAD ikke med fills. Det er en knap, man slår til og fra, man vil se hatchen på sin fill eller ej. Rigtig mange ting kommer jo til at ligge i basis i terræn. Til gengæld kunne jeg måske godt have tænkt mig nogle flere muligheder for at lave grundlagstegninger, så jeg måske kunne have højdekurvene et sted og importerede tegninger et andet sted. Men altså, der er jo ikke nogen, der forhindrer en i at lave flere lag. Til sidst vil jeg bare lige vise, at omkring interfacet her, at herovre i siden har vi det, der hedder navigatoren. Og det er der, at bygningsarkitekterne de hopper mellem deres forskellige etager især. Men det er altså også her, man vælger at hoppe til sit snit for eksempel, eller man hopper ud i sin 3D. Så hele arbejdsområdet ligger i en fane. Ved siden af, der ligger views. Og et view, det kunne være en tegning. Nu tager jeg lige og troede faktisk, jeg havde lavet et view allerede. En view, det kan være en situationsplan, det kan også være en belægningsplan, eller et trafikdiagram, eller et soldiagram. Alle de forskellige måder, man gerne vil filtrere en plantegning på, alle de forskellige skalaer, det bliver bagt ind i sådan en view, og det er den måde, man differentierer tegningerne på. Den næste fane herop, det er min layouts, og det er altså arkpapir. Så det, jeg kan gøre, hvis jeg nu gerne vil gemme min plantegning, så kan jeg simpelthen bare højreklikke og sige, at den skal både lave et view og lægge det ud på layoutet. Og så håber jeg ikke, at jeg har lavet det alt for stort. Ej, det er lavet sådan lige, så det passer. Den kommer lige herover. Super.
Og nu har jeg så er i gang med at opbygge min første tegning. Den tegning, der ligger her, det er jo så et view, så hvis jeg hopper tilbage, så kan jeg nu se, at her ligger den lagkombination med det pensæt, med den skala, som jeg har valgt at lægge ud, og måske kalde for min situationsplan. Den sidste tab herover, det er min udgivelsessæt. Og der kan jeg for eksempel vælge at sige, at jeg vil gerne med et enkelt klik lave et fuldt tegningssæt som PDF, eller som DVG, eller som IFC. Eller det kan også godt være, at jeg vil lave et bygherresæt, der består af nogle PDF'er, nogle DVG'er og nogle IFC-filer. Så man kan altså lave forskellige mapper, og så med et enkelt klik bare udgive hele mappen. Enten gemt til en computer eller en server, eller måske printet ud. Det bestemmer man selv. Så det er den måde, man sidder og arbejder på i Archicad. Man bygger noget 2D, kobler det i 3D hele tiden, og bygger langsomt tegningsmateriale og udskiver det. Alt sammen gemt i én fil. Yes. Lige en afsluttende kommentar, det er, at det, jeg har vist nu, det er jo bare Archicad, som værende Archicad. Jeg har selv bygget det her terræn fra bunden af, ud fra nogle højdekurver. Men hvis man gerne vil kunne kortere, detaljkortere lidt mere professionelt, så findes der et plugin, der hedder Land 4. Og det skal man altså købe ved siden af. Det koster ca. 5.000 kroner per licens per år. Og det ligger på en hjemmeside, der hedder Land 4 CAD. Og det er Land Software med Søren Ross, der egentlig udvikler det. Og der er det nemt at komme ind og købe og downloade pluginet. Og når man har gjort det, så er det bare at komme i gang. Det er relativt simpelt at finde ud af. Og hvis man skal have hjælp med at finde ud af det, så plejer der i her i Help Center at være et væld af videoer, som man kan kigge på. Nu skal vi se, om der er noget, der ser interessant ud. Gradient Interpolation. Så er der altså en video, der viser, hvordan det fungerer. Og så derudover er der så en forklaring som tekst. Så det er altså rigtig nemt at komme i gang med, hvis man bare mere eller mindre klikker igennem de her forskellige punkter. Og jeg tror altså lige, at jeg skal hen og kigge på downloads. Jo, Land 4 version 2, den står stadig som beta. Det var bare fordi, at hjælpefilerne var til Land 4 version 2. Jeg vil bare lige se, om den var pludselig blevet udgivet, mens vi snakkede. Det var lige det, jeg ville vise. Nu vil jeg give ordet videre til min kollega Thomas, som vil gå lidt mere i dybden med, hvordan man bygger de her forskellige terrænger og arbejder med landskab i Archicad. Eller i hvert fald, hvordan man kan arbejde med landskab i Archicad. Tak for det. Thomas, inden jeg går helt i gang, så kan det være, du lige skal nævne lidt om objekter i vores template. Du er muted. Ikke mere. Det er rigtigt. Det er fordi, at vores template, altså vores startfil til Archicad lige nu, den har som sin hovedfeature, at vi har landskabslag, og så ikke så meget mere. Så derfor skulle vi rigtig godt tænke os at udbyde den, og det er egentlig noget, som vi har prøvet at sige til så mange som overhovedet muligt, at hvis I har nogle ting, som I godt kunne tænke jer, at vi lagde med ind i en template, det kunne være noget byrumsinventar, det kunne være nogle lamper eller nogle bænke, det kunne være nogle specielle skraveringer, det kunne være nogle overflader, så vil vi meget gerne lave dem og lægge dem ind i Archicad. Der er kun to ting, som vi sætter krav til. Det ene er, at det ikke må være produktspecifikt. Så vi vil altså ikke lave en Philips-lampe eller et eller andet produkt. Det skal være noget, som er vi kalder det generisk, altså noget, der kunne være flere forskellige producenters lamper eller bænk. Og den anden ting er, at vi vil meget gerne have en skitse på, hvad det er, eller have et eksempel på en skravering. Så hvis nu I siger, at vi kunne godt tænke os nogle bænke, så vil vi gerne lige have, at I løs skitserer, hvordan de her bænke kunne se ud, så det er ikke os, der skal sidde og finde på bænke. For det har vi nemlig prøvet, og så siger I, ja, vi synes alle sammen, at de er for grimme til at bruge. Så vi skal lige have lidt hjælp til, hvordan at de her objekter skal se ud. Så I må meget gerne spille ind. Hvis nu der er nogle overflader,
lad os sige, gerne vil have nogle chaussisten eller nogle flisebelægninger eller et eller andet, så vil vi også meget gerne have det. Der kræver det så, at vi kan se, hvordan skraveringen skal være til dem, når vi snitter i det, og at I også kan levere et billede, som vi kan visualisere ud fra. Så vi bliver nødt til at kunne lave sådan en overflade, hvor de her fotos af overfladen kan gå igen. Så vi er altså nødt til at have sådan et meget præcist billede, som vi kan gå videre med. Men ellers meld tilbage til os, hvis der er nogle ting, som I godt kunne tænke jer i vores template, og det kan være alting, og så kan vi tage en dialog om, hvad vi skal bruge for at kunne komme i gang. Var det ikke det, Thomas? Jo. Super. Tak for det. Så vil jeg lige se, om jeg kan dele min skærm. Jeg starter ArchiCAD hernede. Starter et nyt projekt. Og starter det på vores template til landskab. Så det er altså tips og tricks helt fra bunden af, hvor man ser, hvordan man starter ArchiCAD og starter det første projekt. Yes. Nu skal jeg lige se, jeg skal lige have min Zoom-dialogboks lidt væk. Det kan være sådan der. Yes, godt. Så har jeg et tomt projekt her, der er ikke noget i. Men heldigvis så har landmåleren været så flink at levere en DBG. Det er jo lidt tænkt demo-projekt her, så jeg har også selv lavet landmåler, og derfor er det måske ikke helt så fint, som den kunne have været. Den letteste måde at få en DVG ind på, det er faktisk bare at trække den ind. Jeg har en landmåler-DVG her, så jeg tager min DVG, og så trækker den sådan set bare ind i ArchiCAD. Sådan. Og så har jeg en stor DVG her. Den er ret stor, fordi der ligger et site heroppe i det her hjørne, og så har landmåleren også været så flink at markere et nulpunkt hernede. Det vil gøre i første omgang, og det skal siges, jeg kan jo godt bruge en anden metode, for ligesom at få den til at lægge sig med nulpunktet i ArchiCAD's nulpunkt, så det hele ligger rigtigt, men det viser jeg lige senere. Vi vil nemlig anbefale, at man modellerer sit projekt omkring ArchiCAD's nulpunkt. Hvis man derimod har brug for, eller hvis man så samtidig har brug for at udveksle med andre, f.eks. gennem DVG'er, der forholder sig til et landskoordinat, så man laver en eksport, der ligesom opfylder det. Og det viser jeg lige senere. Men her har jeg grundlaget fra landmåleren, og der er også en, der har været så flink lige at prikke et hjørne af en bygning ind der og der. Sådan kan man nogle gange være så heldig. Lige nu har jeg trykket DVG'en ind, så den viser sig bare som sådan et stort objekt, sådan en stor tegning her. Så kan jeg trække rundt på den, så jeg tager lige fat i hjørnet af sitet her, og trækker det ned til, skal vi lige se, det var her i midten, til ArchiCAD's nulpunkt. Her. Det er nemlig her, jeg gerne vil modellere mit projekt. Sådan. Og jeg kan også se, at der er faktisk skrevet koder på de her højdekurver, så det kan jeg allerede nu bruge til noget. Så jeg vil lige gå ind og justere mine etagehøjder. Og hvis vi skal op i landskab, så er det ikke sikkert, at vi har brug for alle de her etager, så jeg starter lige med at slette dem her. Sådan, og så vil jeg sige, at min etage 0, den skal ligge i kode 10. Sådan. Så vil jeg lave et ArchiCAD-terræn på baggrund af den her landmåler-DVG. Så jeg starter med at tage mit terræn her, så vil jeg lige sige, at det skal forholde sig til etage 0, som jo ligger i kode 10. Så siger lige, hvis den bare lægger lige på kode 0, så lægger den også 10 meter over Project Zero. Så gør den 10 meter tyk. Dernede, sådan. Og gør sådan der. Så kan jeg ikke se min landmålertegning, men jeg kan lige gøre planvisningen af mit ArchiCAD Mesh, som er ArchiCAD's sprog for terræn. Det gør jeg lige transparent, sådan. Så skal jeg have brændt de her højdekurver ind i mit terræn, og der er der nogle forskellige teknikker til. Jeg kunne tegne oven på den her landmåler-DVG, men jeg tror lige, at jeg eksploderer den. Sådan. Og den har også beholdt originalen, så den trækker jeg lige herud til siden.
Og så skulle der gerne være nogle polylines her. Yes. Og de ligger på lavet grundlagstegninger. Så tager jeg mit mesh. Og så vil jeg brænde de her højdekurver ind i det. Der bruger jeg et lille trick, iCAD har, der hedder Magic Wand, til at detektere en geometri for mig, så jeg ikke skal tegne dem selv. Efter jeg har eksploderet DVG'en, så kan den let trace de linjer, der ligger i den. Sådan. Og så kan det være, at jeg lige skal slukke for dem. Og det skulle jeg måske ikke helt, for der står også nogle koder på. Sådan. Så tager jeg mit mesh. Og så vil jeg gerne rykke den her til kode 9. Det kan jeg gøre sådan her. Og jeg kan enten sige til overfladen af mit arkitektterræn eller til Project Zero. Og lige nu ligger den i kode 10 i forhold til Project Zero. Så nu siger jeg bare, at den skal ligge i 9. Det er 10 her. 9. Seks, og det her det er også 8. Og 10, den ligger der, hvor den skal. 8. Og hvis jeg så går i 3D her, så har jeg altså allerede overført de her koder på højdekurverne til mit arkitektterræn. Så har bygningsarkitekten, jeg arbejder sammen med, været så flink at lave en IFC-fil, måske fra Revit, måske fra et andet program. Jeg har i hvert fald fået udleveret en IFC-fil. Så den vil jeg få ind, og så vil jeg placere den her mellem de her to punkter, som landmåleren lige har prikket af. Så jeg går op og siger place hotlink. Og hotlink skal ligge på hotlink module lad. Så skal jeg vælge en fil, jeg vil hotlink ind. Det er den her Archhouse IFC. Og lige nu vil jeg egentlig bare have den til at ligge lige her på min etage 0 i kode 10, ellers så kunne jeg lige give den en additional offset plus minus her. Men nu prøver jeg lige at se, hvordan det her det går. Så kan jeg matche de etager, der er i IFC'en til etagen af min fil. Jeg har kun en etage her, og det vil sige, at IFC'ens stueetage, den skal lande på min etage 0 stueetage, så burde det passe sammen. Den ligger så hernede, men jeg kan lige rykke den på plads, inden jeg slipper den helt. Og det fine ved at hotlinke den her fil ind, det er jo, at hvis den skulle blive opdateret, hvis arkitekten uploader en ny fil på næste fredag, og den har det samme filnavn, og jeg lægger den det samme sted, jamen så kan ArchiCAD automatisk gå ind og opdatere den. Så nu har jeg valgt, at den skal ligge her. Så ser jeg lige, hvordan det ser ud i 3D. Skal jeg lige tænde for alle mine lag. Sådan. Så ligger den her. Jeg kan ikke se det hele af den. Og det er fordi ArchiCAD har en smart feature, der gør, at den kun kan se samme antal, eller det antal etager, som jeg har i mit projekt. Det kunne godt være, at man ikke vil se et helt højhus, men kun den etage, man skulle arbejde med. For eksempel stueetagen eller kælderetagen. Men hvis jeg tilføjer nogle etager til mit projekt, nu ved jeg godt, at jeg lige har slettet nogen før, men nu tilføjer jeg altså lige nogen igen. En nedenunder og to ovenover. Og så ser vi, hvad der sker. Så kommer resten af IFC'en også frem. Så nu har jeg min IFC her. Den kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Den er låst. Jeg kan gå ind og opdatere den. Hvis der skulle komme en ny, den ligger hernede. Update for eksempel. Eller fjerne den igen. Det vil ikke gøre så meget mere ved nu. Så vil jeg meget hurtigt begynde at
skitsere nogle forskellige elementer her i mit terræn nede på etage 0. Jeg kunne skitsere med polylines eller 2D-værktøjer. Jeg har en masse 2D-værktøjer hernede. Jeg har fills og linjer og cirkler og cirkelslag, polylines og splines osv. Men siden det nu er et 3D-program, så vælger jeg egentlig lige at tegne en slab, altså en dækkonstruktion. Forklaringen kommer lige om lidt. Den kan nemlig tegne, ligesom var det en polyline. Så hvis nu, at jeg går herhen og... det er måske lidt voldsomt. Der. Det går det ikke. Så vi den herhen. Parallelt med bygningen. Så har jeg en stor slab her. Men det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil lige strække den lidt, så jeg er sikker på, at den går igennem mit terræn. Så vil jeg lave en boolean operation, altså smelte dem sammen. Så hvis jeg siger, at den her skal være mit target, og mit terræn skal være min operator, og jeg siger intersection, execute, så får jeg kun vist den del, hvor de ligesom smelter sammen. Bagefter så vil jeg så tage den geometri, der ligger her, og sige, at den skal være operator, og mit mesh skal være mit target. Og så vil jeg trække den geometri fra mit mesh, så det ikke ligger flyder oven på hinanden. Så følger, på den her måde vil den her geometri følge mit meshs kortering. Jeg kunne så sige, at den her den skulle have lavet et andet bygningsmateriale, fordi så kunne den få nogle andre overflader og en anden fill i 2D også. Det kan gøres på forskellige måder. Så jeg laver lige et bygningsmateriale her, som hedder, skal jeg lige kunne se det hele, for Zoom, der lige kommer ind om en skærm engang. TN asfalt. Det kunne se sådan der ud, og det kunne have en overflade, der hedder den der. Og sådan. Og så siger jeg, den her slab skal nu være lavet af det bygningsmateriale. Sådan. Så laver jeg en ny slab, som går her. Det skal være den der. Og vi prøver lige at skitere det med en polyline i stedet for, fordi så kan vi nemlig lige tilføje et lille trick. Fordi hvis jeg gerne vil offsette den her, så kan jeg også gøre det. Så jeg skal lige have fat i en toolbar, der hedder Drafting Aids. Der. Så den der, og Offset Constraint. Jeg vil gerne lave en ny polyline ud fra den der. Og den skal være 4 meter fra den her. Sådan. Så jeg lige får trække den helt derned. Og se om jeg kan lukke geometrien. Se om jeg kan få Arcad til at lave en slap ud fra den. Og det kan jeg godt. Sådan. Så vil jeg lave et nyt bygningsmateriale til den her. Og hvor har jeg den anden henne? Se om jeg kan tage en kopi af den. Der. Og der har vi måske en base sand overflade, vi kan lægge på. Sådan. Og så ser vi, at den her slab skal være lavet af bygningsmaterialet til en sand. Så laver jeg den samme operation som før. Det er jo benhårdt at bygge det her op helt fra et tomt projekt. Og først lige hive en underlægstegning ind og modellere et terræn og lave nye overflader fra bunden af, koble IFC-filen på. Så der er rigtig mange ting i det her, og normalt så tager det jo noget længere tid at sidde og nørkle med.
Hvis jeg lige prøver at frit rykke den her kode her lidt, skal vi lige se, hvad der sker. Se terrænet, eller de to, alt terrænet følger med her, også den her geometri, der ligger inde i mæsset, de er nemlig bundet sammen. Og når jeg har gjort det, så kan jeg faktisk indsætte koder her fra ArchiCAD, og der kan jeg sige, at de skal lande på mit mesh. Så kan jeg sige, oh, tænd for lad, så har vi en kode der, og en kode der. Sådan. Yes. Og skal vi lige se, om vi kan huske det her trick, Thomas, med at sætte et enkelt punkt ind, hvis vi lige skal... Hvordan var det, vi gjorde det? Sådan. Sætter et punkt ind der, og rykker det derhen, og sætter et punkt ind her. Rykker hen til døren. Punkt mere. Og skal vi også have et punkt herhen. Det her punkt vil jeg så gerne skubbe lidt ned efter. Vi kan måske skubbe det til 9,5. Og det der kan hedde 10, så er niveaufri adgang. Og 9,5. Så er altså hævet terrænet herhen ved døren. Alle de punkter her kan jeg også justere i 3D, hvis jeg vil det. Yes. Det er altså relativt simpelt at manipulere terræn i ArchiCAD på den her måde, men det er jo ikke, altså det betyder, at højdekurven jo så ikke længere repræsenterer højdekurve på samme måde, som at stierne jo ikke repræsenterer opbygningen af en sti, men det er en nem og hurtig måde at modellere terræn på, som spænder overens både med 2D og 3D og snit. Så langt mere, end man normalt ville kunne i for eksempel AutoCAD og SketchUp, som rigtig mange steder laver landskab i. Så skal vi lige huske at give dem her en anden overflade også på vores planvisning. Så vi også kan bruge det til noget. Der er blevet lagt en fed på her, og en fed på asfalten her. Og sådan kunne jeg sådan set blive ved, og så går jeg gennem dem som views, som Thomas viste her. Skal den her være transparent også? Det er den. Yes. Godt. Og det er så resultatet her. Hvis jeg gerne vil gøre det med Land 4-værktøjet, som jo er beregnet til professionel kortering, så vil jeg gribe det en lille smule anderledes an. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil faktisk slette alle mine elementer her. Jeg vil gå tilbage i 2D, så vil jeg slukke for min... Ej, jeg vil ikke slukke for mine grundlagstegninger, men jeg vil slette de her skitser. Og så vil jeg åbne min Land 4-palette, fordi vi har add-onet her, og det er altså stadigvæk Land 4 version 1, og version 2 kan meget mere, og den er altså lige på trapperne. Thomas var lige inde at tjekke, fordi hjemmesiden ser lidt ny ud. Version 2 er stadigvæk en beta, men talte med Søren Ross så sent som i forgårs, og den er altså meget, meget tæt på at være klar. Det jeg kan gøre her, det er, at jeg kan sætte nogle enkelte kodepunkter ind, og jeg kan jo definere, om det skal være eksisterende eller fremtid osv. Jeg har også mulighed for at justere, hvordan det skal se ud rent grafisk. Men nu vil jeg sætte nogle kodepunkter ind til kode 10, og jeg gør det altså ikke lige så detaljeret som før. Så jeg sætter et kodepunkt ind der, og en her, og en her. Sætter også en her. Og så kan det være, at vi skal have en kode 10 der, og kode 10 her. Så kan vi have kode 9. Og det kunne fx være her, langs den her højdekurve.
springer lige lidt. Hopper endnu ned til kode 7. For ikke at bruge alt for lang tid på det. Og kode 6. Hvis jeg så skal lave en LAN 4 surface, der ligesom illuderer terrænet, så kan jeg vælge alle mine LAN 4 koder her. Jeg skal lige sætte et filter op, så vi siger spot, de hedder nemlig spot levels. Så er de valgt her, og så klikker jeg på create LAN surface from selected or all spot levels, og tegner omkredsen af den her. Er visningen fin nok, Thomas, når jeg zoomer ind og ud? Det ser meget, meget pænt ud. Super. Så har jeg altså en LAN 4 surface her. Jeg prøver lige at se den i 3D. Den ser altså sådan her ud. Et fint tæppe. Men det er altså dynamisk også. Så hvis jeg begynder at ændre på nogle af de her koder, så ændrer LAN surfacen sig også. Og jeg kan også indsætte nye kodepunkter til den. Så hvis nu jeg går ind og siger, at jeg nu vil gerne have en, der hedder 9,5, og sætter den her og her, og sætter en her, og siger, at dem vil jeg gerne have tilføjet. Så vælger jeg dem og min landservice, og siger, tilføj de her spot levels koder til min landservice. Og jeg kan faktisk også gå ind og bede om at få den set af Shortunglation 2D og level lines, hvis der er nogle af dem. 2D. Så kan jeg altså se, hvordan det arbejder, det her terræn. Jeg prøver lige at gå i 3D igen, og så skulle den gerne være trukket lidt ned her. Ud af det, så er der andre smarte funktioner. Jeg kan fx lave interpolation her, så hvis nu jeg siger fra den her, skal vi lige se, det var ikke et kodepunkt, den der, men vi sætter lige et nyt et ind. Det kalder vi 9,8. Og sætter der, og så vil vi gerne tilføje det til land surface. Jeg skal lige have fat i den her på hjørnet. Sådan. Og så siger vi herfra, vi vil gerne lave gradient interpolation med et fald på 2% herud til. Og så fortæller den selv, hvad den her kode den lander i, når den skal falde med 2% fra parent koden heroppe. Gør lige det samme herhenne. Og gradient interpolation 2%, og der skal vi derud. Vi kan måske også sætte en her. Skal vi lige se. Og dem skal vi have tilføjet til vores landservice. Sådan. Og hvis jeg ændrer i de her koder, jamen, så står den her landservice altså og arbejder med mig. Så på den her måde kan jeg gå i gang med, med min i gåseøjne rigtig kortering, eller mere professionel kortering. Jeg slukker altså lige for noget af det her. Jeg slukker for triakuleringen. Ja. Jamen, nogen vil måske gerne have det. Ja, level lines er dem, der har. Så kan jeg holde det ud. Vi kan selvfølgelig også ændre farve på den her service og så videre. Men nu vil jeg lige lave et lille trick, så jeg kan få differentieret de forskellige belægninger og typer og design, som jeg gerne vil lave her i mit terræn. Så nu starter jeg med at lave et mesh, ligesom jeg gjorde før. Og det skal være 10 meter højt, og det sidder rigtigt der. Yes. Vil jeg den her metode. Så vil jeg tegne et mesh, ligesom før, der fylder det samme som min landservice. Sådan. Og så vælger jeg min, skal vi lige have fat her i landservice. Og nu skal jeg lige tænke mig om. Skal jeg gøre det i 3D? Jeg har mit mesh her. Skubber det lige 10 meter ned, så har jeg min surface. Og solid element operations, det skal være operator. Det her skal være
target subtraction with upward extrusion. Sådan. Så skubber jeg den her op på plads igen. Ah, der skete ikke noget. Jo. Jeg kan godt få den til det. Den der og mesh target. Skal lige se. Den ligger faktisk og bliver skåret der. Overdriver lige lidt derop med den. Men i og med, at det er landservicen, der skærer mit ArchiCAD mesh, så hvis jeg ændrer på korteringen af landservicen, så vil den altså også ændre på geometrien i min i mit ArchiCAD mesh her. Så nu kan jeg faktisk gøre ligesom før, og for eksempel lave en slab her ud af asfalt. Vi starter bare her. Nu går det altså lidt hurtigt. Og så skal vi lige have den klippet her. Væk med den. Og jeg laver en ny ud af sand. Og lader den køre. Afsted her. Det bliver ikke lige så pænt som den første. Og den kan vi lige strække lidt. Atlas target og tilføj den her som operator og intersection execute sådan, og så tager vi den her. Så ideen er, at man har det her store land surface til at sørge for at korteringen, altså overfladen af ArchiCAD's terrænobjekter er korrekt, og så ved at bruge den som skære element, så vil man altså sørge for, at alle de her ting, der ligger under landsurface, de automatisk har den rigtige højde på overkanten. Og så kan man altså bare modellere på fuld tryk stier og pladser, og hvad man ellers skulle have lyst til inden under. Det er noget nemmere at styre korteringen med landsurface, end det bare er i ArchiCAD, som vi så som det første eksempel. Yes, og vi lægger lige græs på den her. Der. Kom der ikke det? Det er fordi, der er overrides på. Sådan. Yes, så de her ArchiCAD-former, dem kan altså skitere både i 2D og 3D. Jeg kan også rykke rundt på dem i 2D og 3D og manipulere dem. Og jeg kan altså skitere alt det, jeg vil. Jeg kan gå ind og give dem forskellige fields. Helt ligesom før. Sådan her. Eller ikke, hvad skala jeg ser, bliver den mere eller mindre kompakt selvfølgelig. Begynder at sige, at den her den skal have en 50% fill. Sådan. Sådan. Og jeg kan selvfølgelig også gå ind og lave min egen fills. Hatches så at sige. Hvis jeg gerne vil have nogle andre. Og jeg skal lige gøre den her en lille smule lysere. Sådan. Yes. Så som Thomas siger, jeg kan kortere med Land 4-værktøjet, køre hele min kortering på den måde i 2D og 3D, og alt imens jeg gør det, jamen, så alle de her former, som jeg har lavet i ArchiCAD nedenunder, de ligger altså og
og bliver scoret af min Land4 service, så de følger kvoteringen helt præcist. Hvis jeg gerne vil eksportere mit landskab her, eller hele projektet, inklusiv arkitektbygningen også, eksempelvis som IFC, så andre folk kan sætte dem ind i deres projekt, eller grænse dem, så kan jeg jo gøre det. Men hvis jeg gerne vil have den eksporteret med det korrekte nulpunkt, som jeg fik fra landmåleren, så er der forskellige metoder til det. Der skulle gerne være markeret et lille nulpunkt hernede, fra den landmålertegning, jeg har ind. Men jeg vil gerne lige være helt sikker. Så det jeg gør nu, det er, at jeg laver et worksheet, som er et slags 2D skitseark i mit 3D ArchiCAD-projekt. Så her har jeg et tomt 2D ark. Og her kan jeg faktisk sætte X-Refer ind, hvad enten det er DVG'er eller 2D-tegning fra ArchiCAD, eller hvad det nu er. Så hvis jeg kan sige External Content, så kan jeg sige Attach X-Ref. Og her er der en vigtig lille pointe. Insertion Point, Specify en Screen. Ej tak, det vil jeg gerne have, at den gør selv. Og så browser jeg efter en fil, og jeg tager den her. Og siger Open. Gerne alle lag med. Sådan. Og der kom landmålerens nulpunkt og placerede sig lige præcis i ArchiCAD's nulpunkt. Og så et eller andet sted, langt herop, der ligger sitet sig. Så det har jeg liggende her på sådan en 2D skitseark, al den her information. Hvis jeg så går op på min op i min model her, hvor jeg har min 3D model liggende herude, så kan jeg vælge at få det her skitseark se som en reference. Man tænder for den her. Og så er den et eller andet sted langt herop. Den ligger der. Og det er dens rigtige placering. Fordi den her, det her worksheet, det har selv placeret sig i forhold til nulpunktet. Heldigvis er der en lille markering af dets nulpunkt. Og det er det, jeg kan se hernede. Og den her reference kan jeg sådan set rykke rundt på, uden at den egentlig rykker sig i forhold til nulpunktet. Jeg vil bare gerne rykke den her i forhold til min model. Så hvis jeg tager fat i den her og siger, at jeg vil gerne rykke hjørnet af sitet her ned til hjørnet af mit site. Sådan. Så rykkede dens markering af nulpunktet, det rykker sig jo så også. Og det lander hernede, hvor jeg allerede havde en i forvejen. Så det hernede, det er altså, det kan vi sige, det er landskoordinat. Og mit projekt, det ligger altså heroppe. Men det vigtige er, at mit projekt, det ligger omkring ArchiCAD's nulpunkt. Det vil vi nemlig gerne have. Men her er referencen til landskoordinat. Så hvis jeg skal eksportere en 3D IFC-fil med det her, så kunne jeg sætte et lille objekt ind, som hedder SurveyPoint, landmålobjekt. Og det lægger vi 0 der, og vi lægger det helt ned i kode 0. Sådan. Og det skal lige være synligt i 3D også. Sådan. Og så placerer jeg det her ned. Og der fortæller man så dens koordinater i forhold til ArchiCAD's nulpunkt. Og det er jo sådan rigtigt nok, fordi jeg har jo skubbet det hele. Men hvis jeg skal lave en IFC ud af det her, så har jeg mulighed for inde i mine IFC translators at sige, at match IFC site location with ArchiCAD project origin eller survey point. Så hvis jeg stiller den på survey point og laver en IFC med den her translator, så vil den sige, at survey pointet skal være nulpunktet i IFC-modellen. Og mit survey point har jeg lagt i landmålernes nulpunkt, selvom jeg har rykket det i forhold til ArchiCAD's nulpunkt. Så IFC'en vil altså lande rigtigt i forhold til landskoordinat, eller hvad det er for et nulpunkt, landmåleren har sat ind her. Så det går på her, det er jo hele den der diskussion med landskoordinat i forhold til lokale nulpunkt, som der altid er. Og man kan godt modellere i ArchiCAD med worldkoordinat eller landskoordinat i ArchiCAD's nulpunkt, og så lægge projektet meget, meget langt væk. Der kan bare opstå nogle problemer, hvor at geometrien ser forkert ud, når man skal klikke på den i 3D. Og vi testede det i går på et tænkt eksempel. Og man skal godt nok zoome langt ind, for man kan se, at der er nogle problemer. Men vi kan ligesom ikke garantere, at det ikke vil være et problem, hvis man kommer meget, meget, meget langt væk fra nulpunkt.
Så derfor så er Graphisofts anbefaling og vores anbefaling, det er principielt, at man modellerer sit projekt tæt på 0, og så lægger det her survey point ud i landskoordinat, så man kan eksportere enten som landskoordinat eller med lokal nulpunkt. Og en lille fordel ved den metode er, at hvis man har Revit-brugere med i holdet på projektet og gerne vil udveksle med dem, jamen så vil de altid have et lokalt nulpunkt, fordi Revit kan ikke modellere uden for en radius af 16 km. Så de bruger altid et lokalt nulpunkt, og der er det altså nogle gange meget smart, at man kan matche deres nulpunkt, fordi så er der fuldstændig sikkert, at man kan udveksle filer uden nogen problemer med Revit-brugerne. Men når man arbejder med dansk koordinat, det kan man gøre, ligesom man gør i AutoCAD, og man kan gøre det med lokalt nulpunkt, og det er circuit point. Og for at bidrage til forvirringen, så kan vi sige, at med ArchiCAD 25, der kommer der et nyt survey point, altså i den næste version af ArchiCAD, som er lidt mere intuitivt at gå til. Men principielt er det samme funktionalitet, som vi har set nu. Hvis man vil eksportere nogle DVG'er ud fra sit projekt, så er det måske en lidt anden snak. Så er det måske rigtigt, at så man måske gerne have sit projekt ligger ikke omkring ArchiCAD's nulpunkt, men ligger rigtigt med landskoordinat i ArchiCAD's nulpunkt og projektet derude, hvor det så skal være. Da vi anbefaler, at man modellerer omkring ArchiCAD's nulpunkt, så er der en lille workaround til, hvordan vi kan få eksporteret det her som DVG'er i forhold til landskoordinat. Det vil jeg lige vise her. Jeg starter med at gemme mit projekt her. Jeg kan sagtens arbejde videre i det. Men jeg gemmer det lige som site 01 her. Som ArchiCAD-projekt. Yes. Den må gerne blive erstattet. Sådan. Og så åbner jeg et nyt ArchiCAD-projekt på landtemplaten. Og det skal være sådan, det skal være mit udvekslingsprojekt. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sætte mit 3D-projekt, det vil jeg sætte ind i det her tomme projekt, jeg er ved at åbne nu. Og det her tomme projekt, det skal kun bruges til at generere DVG'er, hvor modellen ligger rigtigt i forhold til landskoordinat. Den model, som jeg egentlig vil arbejde i gennem hele processen, er den model, som jeg lige har gemt som site 01. Det er min arbejdsmodel, som ligger tæt på ArchiCAD's nulpunkt. Nu er jeg altså igen i et tomt ArchiCAD-projekt her. Så jeg gør egentlig det samme. New worksheet. New independent worksheet. Der er ikke to A'er i land. Sådan. Jeg har et tomt 2D worksheet her i min ArchiCAD-projekt. External content. Attach XRF. Den må gerne placere sig selv. From file. Og jeg skal ind og finde den her. Og attach. Og tage det hele med. Så ligger den der, landmåleren har markeret sit nulpunkt, det lander i ArchiCAD's nulpunkt, og et eller andet sted, et par kilometer, mod nordøst, der ligger mit site. Altså. Og det her, det er jo så den rigtige placering, som jeg vil bruge til min DVG-eksport. Det her, det er landmålerens DVG, og den har altså placeret sig korrekt i forhold til landmålerens nulpunkt, som vi kan sammenligne med landskoordinat. Så det, jeg vil gøre nu, det er simpelthen, at jeg vil hoppe op på min etage 0. Jeg vil se den her som reference. Jeg kan se det hele. Jeg lægger deroppe. Langt væk. Så vil jeg ligesom da jeg sat IFC-filen ind, så vil jeg simpelthen sætte en hotlink-fil ind. Og det skal være mit eget ArchiCAD-projekt, som jeg lige har været i gang med at lave. Select. Og det er alle etager. Og der vil jeg gerne have den story 0 til at matche min story 0 her i det her projekt. Center of current view, så kan jeg selv placere den. Skal vi lige se. Den har vi her. Så er vi færdig den her. Trækker ned og lægger den lige her. Sådan. Og acceptere. Og så har jeg altså hele mit 3D-projekt, som jeg arbejdede med før, det ligger altså herinde i den her fil, som jeg egentlig bare vil bruge til udveksling af DVG'er. Nu kan jeg egentlig generere DVG-tegningen ud på den her, og
den ligger korrekt i forhold til landskoordinat, som er hernede i ArchiCAD's nulpunkt. Så det eneste, jeg skal gøre i den her fil, det er, at jeg skal gemme, jeg sætter nogle tegninger op og gemme dem som DVG, men egentlig så vil jeg arbejde videre over i den anden fil, fordi der ligger omkring ArchiCAD's nulpunkt. Så det var en kort workaround til det. Hvis jeg lige hopper tilbage. Og igen vil jeg lige tilføje, at med næste version af ArchiCAD, der kan SurveyPoint-objektet komme til at eksportere DVG-tegninger. Så man bare ser at vælge, om man gerne vil have DVG med lokale nulpunkt eller med landskoordinat. Ja, så den her workaround, den slipper vi principielt for om 3 uger. Ja. Selvom at... Men man kan jo stadigvæk have alle mulige årsager til, at man har startet med et nulpunkt, og man gerne vil kunne lave filer med et andet nulpunkt. Ja. Så på den måde, så kan det sagtens være en løsning, at man bare refererer sin fil ind i en anden fil, og så sætter nulpunkter, som man har lyst til, og så kan man eksportere derfra. Yes. Jeg prøver lige at lave en lille slap her. Som kunne være en sø måske hernede. Den skal måske være lavet af et andet materiale. Det kunne være, at den skulle være lavet af vand. Og jeg kunne også sætte nogle træer ind. Show layer, det vil vi gerne have på. Og den her land surface, den skal lige over ligge på et andet lag, så vi kan slukke på den. Det var den der. Skjult, sådan. Det her træ, det skal se lidt anderledes ud, så jeg vil lige se, om jeg kan styre grafikken lidt. Det kan være, at vi skal have det her ikon, og det kan være, at jeg skal have en lysegrøn fill, der er transparent. Måske den der. Hvis man ikke kan lide ArchiCAD's træsymboler, så kan man altid tage og gemme en PNG-fil fra Photoshop, også med transparens i, og så bare bruge den som det planview, der er koblet til træet. Så der er altså mulighed for, at man i hvert træobjekt lægger sit eget ikon ind. De hænger og svæver lidt, dem her. Og point med det her, det er jo, at hvis man har en ArchiCAD-licens på serviceaftalen, så har man faktisk mulighed for at få en gratis licens til, nu kommer det, Thomas, til et visualiseringsprogram, der hedder Twinmotion, der har et rigtig fint bibliotek med vegetation og mulighed for at ligesom at male vegetation på sit projekt. Der findes også et add-on til ArchiCAD, således at man kan synkronisere de to projekter, så jeg kan egentlig tage hele mit ArchiCAD BIM-projekt og sende direkte over i Twinmotion. Det gør jeg nu, og de kan være linket sammen, så hvis jeg modellerer videre i det i ArchiCAD, jamen så opdaterer den sig over i Twinmotion. Twinmotion er egentlig ikke tænkt til at modellere i, det er tænkt til ren visualisering, men det er altså meget, meget kraftfuldt. Så jeg vil lige prøve at vise her, når jeg lige tager mit ArchiCAD-projekt og sender herover, så står det her, træerne de er altså blevet oversat til nogle lidt andre træer. De står der. Og jeg har et stort bibliotek med andre træer, så jeg kan faktisk selv sætte nye træer ind her. Nu tager jeg bare lige nogle tilfældige. Twinmotion har faktisk den funktion, som landskabsarkitekterne har efterspurgt altid, og det er, at man har tiden med som en dimension. Og tiden, det er faktisk projekttiden, så man kan faktisk se
træerne gro, hvis man har lyst til det. Så man kan sætte små træer ind, lige når projektet starter op, og så kan man se det 10 år senere, hvor store træerne er blevet. I så fald kræver det, at man så stoler på, at Twinmotion lader sine træer gro på en realistisk måde. Men funktionen er i hvert fald derinde. Men nu vil jeg lige male mit projekt her, gøre det lidt pænere, så jeg går og tager nogle materialer her og siger ground, hvor har vi det henne her? Nature. Så kan vi måske tage den her, den der, eller skulle det være den her og lægge på. Og vi kunne også male lidt, vi tager lige vandet her først. Det der, det skal måske være, har vi ikke water, det har vi her. Og det kunne være den her, vi lægger på der. Og det står altså live på der, så det hele det er faktisk animeret, imens man sidder og arbejder i det. Du er muted, Thomas, hvis du vil sige noget. Ja, nej, ikke andet end, at nu valgte du det, der hedder river, og det er derfor, at vandet bevæger sig fra den ene ende af søen til den anden. Ja. Så det er alt efter, hvilket stykke vand man bruger. Ja. Og så skal vi jo lige have lavet lidt græs på den her græsflade, så hvis jeg går hen og siger vegetation scatter, så kan jeg tage nogle forskellige græstyper her, tørt græs og kløver, blomster og lidt ukrudt og lidt højt græs. Så vælger jeg alle dem her, og siger, dem vil jeg gerne male med, jeg vil gerne male på den her overflade. Så vokser det lige så stille op, det bliver ikke så tæt, så jeg giver den lige et skud mere. Nu har jeg så indstillet den til, at den ikke viser det, når jeg er langt fra, fordi den skal altså stå og vise alt det her græs, der står og vejer vinden. Så det kræver også noget hardware til at trække det her. Det er også et træ, der står og svæver på højt op. Det må jeg hellere rykke på plads. Men nu er der altså kommet græs rundt om her. Og stien her, den skal da også have en anden overflade. Så den vælger vi lige. Og går op og siger materials og stones, kunne det være herinde. Det er det ikke. Vi skal hen i ground, man-made. Det kunne være, vi skulle tage dem her og lægge på. Og det kunne være, vi skulle have noget asfalt på herude. Sådan. Lidt i tænder med træ, der står og danser der. Sådan kan det jo gå. Og så kan jeg ellers tilføje. Thomas, vi er ved at ramme tiden. Ja. Jamen jeg også. Jeg vil egentlig bare lige sætte nogle valmure ind her, men det kan stå heroppe ved ankomsten. Hvis der er nogen, der har spørgsmål til, hvad der er blevet vist i dag, så kan man altså stadigvæk nå lige at skrive i chatten, eller slå sin mikrofon til, og så råbe højt om et eller andet. Det var meget, meget velkommen til. Det man har set, det er altså så, at vi helt fra bunden af har, eller man siger, vi, så er det selvfølgelig Thomas, der helt fra bunden af har kørt DVG underlagstegninger ind på den ene eller den anden måde, og modelleret terrænprofiler ovenpå på den ene eller anden måde. Både ArchiCAD's helt eget mesh, som jo ikke er, det er nemt at modellere op fra et andet tegningsgrundlag. Det er svært at designe med, det er svært at lave op på koderne løbende. Så derfor har vi også vist, hvordan Atlan 4 styrer det her lidt nemmere i forhold til at lave koder, der afhænger af hinanden, og koder kan ændres undervejs, som genererer et terrænprofil, der selv tegner højdekurverne efterfølgende. Så er der blevet vist noget om, hvordan man kører IFC ind, hvordan man laver IFC-eksport ud, både med sit lokale nulpunkt eller med et landskoordinat, og hvis man har brug for det, hvordan man kan flytte sit projekt fra lokal nulpunkt til landskoordinat til brug for eksempel for DVG-eksport. Og så til allersidst har vi fået folk, der er på vej ned til vores lille sø. Og falder ned i den, det er måske heller ikke så heldigt. Og falder ned i søen til sidst. Muligheden for at kombinere ArchiCAD med Twinmotion til visualisering i real-time. Så måske et af de takeaways, man kan tage fra det her, det er, at man kan godt nok hurtigt komme fra
fra 0 til 100%, hvis man bare lige skal have noget op at stå. Noget 2D og 3D, der hænger sammen. En terrænprofil, som kan bruges både til at generere planer med, men også til at visualisere efterfølgende. Så er der den her lille ting med, at ArchiCAD kommer i en ny version lige om hjørnet. Det er den 7. juli, og der er den til download for alle dem, der har lyst. Hvis man har en licens til ArchiCAD i forvejen, så bliver den automatisk opdateret, så man bare kan fortsætte fra ArchiCAD 24 til ArchiCAD 25. Hvis man ikke har nogen licens i forvejen, så har vi masser af dem liggende, så man ringer bare, og så kan man købe en licens. ArchiCAD er jo bare ArchiCAD, og hvis man har enten en 12-måneders leje eller en ejerlicens, så får man en gratis Twinmotion med oveni. Så det er især lige nu, hvor at man kan generere regnvejr for folk, der er på vej til at gå ned i en sø. Det er altså noget, der er en del af pakken, hvis man ejer ArchiCAD. Det, der ikke er en del af pakken, det er LAN4, kvoteringsværktøjet. Og der skal man altså over til LAN Software for at rekvirere det. Det er folk generelt meget, meget godt tilfreds med. Det er et helt nødvendigt kvoteringsværktøj, som det også var det til AutoCAD. Og det er jo så på vej nu i den næste version også, og er lige rundt om hjørnet. Og hvis man har en licens til LAN 4 version 1, så får man altså automatisk opdateringen til LAN version 2.0. Den ligger som beta allerede nu, så man kan lege med den, hvis man har lyst. Men pas nu på, fordi der kan være fejl i, som kan ødelægge projektet, eller slette ting, eller vise noget galt. Så lad være med at bruge beta-version af noget som helst på projekter, som der skal være rigtig aflevering på. Det ser ikke ud som, der kommer nogle spørgsmål. Thomas, du arbejder bare videre. Ja, jeg vil lige vise nogle små finesser her med LAN 4. Man kan styre, hvordan det skal se ud gennem hele projektet, og om der skal være ID på koderne, om der skal være klammer rundt om, eller underscore, i forhold til, om det er eksisterende, eller fremtidige, eller nogen, der skal ryddes ned. Og hvordan Fallline skal se ud, og hvordan Ridgeline skal se ud, dem, der er lavet i LAN 4. Så der er masser af muligheder for at indstille grafikken også, så man kan tolke og skelne mellem eksisterende og fremtidige koder. Og forskellige værktøjer her i LAN4-paletten til at gøre koderne afhængige af hinanden, og til at hjælpe med at kortere rigtigt i forhold til at få fald i den rigtige vej og, med et rigtigt antal promille eller procenter. Et rigtig stærkt og effektivt værktøj til landskabsarkitekter, og version 2 har meget mere at byde på, end vi ser her i 1'eren. Og nu er vi jo bare ræset på tværs for at vise nogle forskellige måder at lave terræn på. Næste niveau vil være at lave opbygninger på ens terræn, så som vi ser det her, så en sti ikke bare fortsætter i al uendelighed ned under jorden. Og der er LAN 4 version 2. Noget af at det, den har fået med, det er en intelligent måde at lave de her opbygninger på. Meget, meget simpelt. Ja. Men det, der også lige skal nævnes her, vil jeg lige køre på falderæbet ved at have stierne her og terrænet i forskellige bygningsmaterialer, har man en forskellig grafik, både i 2D-plan, i 3D-visning og i snit eksempelvis. Så man kan så styre, hvordan de ser ud af alle tre forskellige steder, og hænger i hvert fald materiale, vi laver af. Yes. Så sørg for at hoppe ind på vores hjemmeside. Start med at skrive jer op til vores nyhedsbrev. Læs vores interview med By og Land. Og så skriv jer op til vores launch party i København den 7.7. Og ses vi ikke der, så håber jeg, vi ses til et fremtidigt tips og tricks seminar. De bliver lagt ud på vores YouTube-kanal, og der kan I også se de tidligere tips og tricks, som dog ikke alle sammen har med landskab at gøre. Nogle af dem har. Men der er faktisk en, der handler om præsentationen af LAN 4, så den kan man også gå ind og lure på. Præcis. Tusind tak, fordi I ville være med i dag. Tak, fordi der var et stort opbud af landskabsarkitekter. Vi kunne se, at der var både nogen, som var gamle ArchiCAD-brugere, og nogen, som vi ikke kender i forvejen, så som forhåbentlig kan blive til ArchiCAD-brugere en gang i fremtiden. Tak for i dag, og rigtig, rigtig god dag.